Hej og velkommen til GeoGebra. I dag skal du lære at kunne skelne mellem en retvinkel, en stumpvinkel og en spidsvinkel. Det første jeg vil lave er en retvinkel. Til det så skal man bruge en linje. Så jeg klikker på linjeværktøjet, og så trykker jeg først et punkt ind og et andet punkt. Så har jeg en linje. Nu vil jeg gerne have en retvinkel, som går igennem punktet B. Så nu trykker jeg igen på B og herop. Så har jeg nu en ret linje, som går igennem, som står vinkelret på denne her linje. Vi har altså til denne her vinkel et vinkelben her og et vinkelben der. Så der skal altså være to vinkelben, for at man kan få en vinkel. Jeg vil nu finde ud af, hvor mange grader der skal til for at få en retvinkel. Og derfor så vælger jeg det her instrument, som viser mig, hvor mange grader der er. Og så klikker jeg på det og det. Og så viser den, der er 90 grader. En retvinkel har altså 90 grader. Nu ved vi altså, hvad en retvinkel er, og det skal vi bruge til at skelne mellem de to andre typer vinkler. Nu hiver jeg fat i min pil herover, og så tager jeg fat i C her, og så laver jeg nu en spidsvinkel. Og der kan man se, når jeg trækker ned, så kan man se, at hernede, der bliver gradantallet mindre end 90. Og når gradantallet er mindre end 90, så kalder man det en spidsvinkel. Og man kan altså få en spidsvinkel hele vejen ned, faktisk til næsten, hvis det er 0, så er det jo bare en linje, så er der ikke nogen vinkel. Men ellers hele vejen ned til næsten 0. Og så kan man køre op igen. Alle de vinkler, jeg viser nu, og man kan se det her, er under 90, derfor er de spidse vinkler. Hvis man så derimod, nu går jeg lige tilbage til den rette vinkel, for det er ligesom mit udgangspunkt. Når man har en ret vinkel, 90 grader, det har man styr på. Så skal vi til at lave de stumpe vinkler. Og det vil sige, så bliver det mere end 90. Og nu kan man se, at gradantallet bliver større end 90 grader herover. Det hedder altså stumpe vinkler. Alt hvad der er større end 90 er stumpe vinkler. Indtil man når ned til næsten 180 grader. Hvis man når hele vejen ned til 180 grader, så får man jo en linje. Så er vinklen 180 grader. Så er man altså gået halvvejs rundt. Det her, det er altså stumpe vinkler, alle sammen. Og så har vi den rette vinkel, som er præcis 90 grader. Og så har vi de spidse, som er mindre end 90. Det var så det.